Okay, jeg skal interviewe dig, Kalle Kokasse. Du har skrevet en artikel om en blomst med musik i. Hvad er det for noget musik? Jamen det er sådan noget selvskrevet noget. Okay, skriver du selv musik? Ja, vil du høre en sang? Nej, men hvordan har du fået det til at fungere og så videre og så videre? Har du fået det sæbe? Ja, både og. Men det er bare sådan lidt svært, fordi det er lidt svært at forklare. Det er sådan lidt svært at forklare. Det er sådan, den der... Svært at forklare, ja vel ja. Okay, ja, men har du lavet andre, hvad skal vi sige, sådan nogle ting? Andre ting? Hvad mener du med det? Altså sådan for eksempel min go-kart. Go-kart BMW. Go-kart BMW, ja, hvad er det for noget? Jamen det er sådan en go-kart BMW, der kan køre rigtig stærkt, men den er så lille, at man kun kan se den, hvis man tager et mikroskop, og det er kun mig, der kan være i den, fordi jeg er så lille. Nå, derfor, ja, men så er derfor, du har sådan en sjov stemme. Ja. Jeg tænkte lidt på, nej, det kan jeg faktisk ikke huske, hvad tænkte jeg på. Jeg tænkte ikke rigtigt på. Det ved jeg ikke. Nej, det kan jeg godt forstå. Men, hvad med sådan en foodprocessor? Ønsker du den i julegave? Jo, måske, hvis jeg havde været Arne V. Hvis du har været Arne V, ja, der er du ganske rigtig. Ikke? Nej, fordi du er jo Kalle Kokasse. Ja, og det er efter din far, ikke? Nej. Er det efter din mor? Nej. Hvem så efter? Min lillebror. Nå, din lillebror. Det er ham, der her. Hvad fanden er det nu, han her? Jeg tænker lidt, du skal ikke sige noget der. Nej. Er det Thor Kokasse? Nej. Tordenskjold Kokasse, eller hvad? Ja. Nå, jeg synes, det var... Det er ham, der har sådan tandstikkeren med vand på. Der sprøjter vand, når man tænder dem. Ham, der har opfundet tændstikkerne, de selvslukkende tændstikker, så når man tænder den, så går det ud, eller hvad? Ja. Nå, han... Er det ikke smart? Han er simpelthen så klog, min lillebror, men jeg er klogere i hvert fald, det ved jeg godt. Ja, så kan de jo brænde sig. Hvis de slukker, når man tænder dem. Nej, ja, det er smart. Ja, han er klog. Men jeg er også rigtig klog. Er du også rigtig klog? Vil du høre min nye opfindelse? Ja, det er en ny opfindelse. Okay, men altså, det er sådan nogle punge her. Det er sådan nogle, der er penge i, og der fylder de selv op med penge hele tiden. Det er smart. Ja, det er rigtig smart. Ja. Og det hedder, selvopfyldende punge. Nej, det hedder, hvad er det nu, det hedder? De hedder, kan du huske, hvad det hedder? Deutsch på kinesisk. Deutsch på kinesisk, hvad er det? Det hedder pungen. Okay, pungen hedder altså Deutsch på kinesisk, og det er derfor, den er sådan en grønlig farve. Ja, vel ja. Deutsch på kinesisk, ja. Så I må jo ud her, og den har du simpelthen selv opfundet. Ja. Altså, jeg fik lige sådan en lille idé med det der med den kort, det skal man jo ind, og så får man penge, men altså, jeg synes, det er lidt for bøvlet, så jeg tog en pung, så puttede jeg en dankortmaskine i, så stak jeg mit dankort i, og så kom der jo penge ud. Det er smart. Så man skal bare have det dankort ned i sin pung hele tiden, fordi så kan man få penge. Men det er altså lidt dumt, hvis der nu kommer en og stjæler den, så får de både dankort og penge. Du skal ikke sidde og fortælle ulemperne ved din opfældelse. Shhh, det har du ikke fortalt. Jeg har ikke hørt noget. Forstået? Fint. Okay. Du så mig med hovedet. Nå, det er der ikke noget ved. Det kan nok ikke skade. Tror jeg heller ikke. Nej. Så kan det være, at du kan blive lidt klog. Så fik du det lidt af min kloghed. Må jeg ikke lige få en til så? Nej, fordi jeg vil godt beholde den selv. Jeg vil gerne have en til. Slå mig! Nej! Slå mig! Nej! Slå mig! Det gør jeg kun, hvis du er skide irriterende. Jeg er skide irriterende. Nå? Det kan du godt mærke. Nej. Slå mig så. Jo, nu er jeg skide irriterende. Nej, fordi nu skal du høre om min nye opfindelse. Nej, jeg vil være skide irriterende. Jamen, du skal høre om min nye opfindelse først, så skal jeg nok slå dig. Nej, jeg vil være skide irriterende først, der skal jeg komme en ny opfindelse.
sur nu. Det er også. Så gider jeg ikke mere. Sådan. Tak, så vi går videre. Ja, okay, min nye opfindelse, det hedder altså magneter. Magneter, det har jeg så hørt om, før det kan jeg ikke høre om. Jeg vil gerne... Magneter, det er sådan nogle magneter. Det er sådan nogle, man kan sætte op på sådan en tavle. Først ikke også? Men altså, ved du hvad de kan? Nej. De kan tage billeder, og så kommer de op over dem, rundt om dem. Og så kan man, så behøver man ikke selv at tage billederne. Så gør de det bare selv. Det er en dårlig opfindelse. Nej, fordi hvis man nu sover eller sådan noget. Det er en dårlig opfindelse. Nå, men jeg vil gerne sige tak for den her gang. Jo, men farvel, Kalle K. Farvel, Kalle K. Kasse.